Censur lys. Ja. Undskyld, hvad siger de? Undskyld, hvad siger de? Ja, det kan jeg da godt forstå. Det er da noget færdigt noget. Så sekunder. Jeg flytter lige med over. Prøv at lige på Kaspers telefon. Så sekunder, faktisk. Min mor har givet ham den. Ja. Hvad? Min mor har givet ham den her. Okay. Der har jeg igen. Så skal du finde min snapper. Jo. Han vil lige min snapper, så han er ikke til rådighed nu. Nej, desværre. Jeg er ked af at sige det. Ja. Undskyld, hvad siger de? Jamen ja, det er jo fint nok, altså. Der er ikke noget sådan at prædike om, synes jeg. Nej. Jamen det ved jeg sgu ikke. Røde sår, ternet slot, ved jeg. Kopper, bukser, tegl af, det hedder. Ja. Ja. Det lyder hårdt en gang imellem. I know. Det mest til brød. Det er jo det. Ja. Yes. Mm. Vi vil snakke med dig. Okay. Værsgo. Informativ. Ja. Ja. Han er lidt ja. Det er ham. I får ham nu. Ja. Ej, det tror jeg. Nej. Spørg ham. Ja. Ja. Så har du ikke lige nævnt det foran alle de andre. Nej. Ja. I får ham. Ja. Godt. Hej. Hyg dig. Det er alarmcentralen 112. Hvad siger de? Ja, så har jeg ikke med. Giv mig telefonen, så snakker jeg med den igen. Okay. Ja, det er mig igen. Ja. Undskyld, hvad siger du? Rigtig, hør det. Ja. Kommer godt, ja. Ja, altså, kan vi nok se en fjerdedel af maven lige nu. Ja.